Roxanne, det her, det er Kasper Survivor Monster Truck, og den lyder altså ikke så godt. Ah, når der accelererer, der er et eller andet indeni, der er knust. Det er en ældre version 2 bil, så den ser lidt anderledes ud nede i det bagerste differentiale. Den ser lidt anderledes ud nede i det bagerste differentiale, end version 3 bilerne gør. Men man kan faktisk godt opgradere den gamle version 2 til en moderne version 3. Så skal man lige bruge den her pose, som hedder 12602, og et komplet differentiale. Så lad os komme i gang med at få skilt bilen ad, så vi kan få Kaspers Survivor Monster Truck ud at køre igen. Jeg tror, det er nemmest, hvis vi lige kommer med her om gang. Sådan der, og så zoomer jeg lige ind, så vi kan se, hvad der sker nede på bilen. Sådan der. Det, der skal ske, det er, at vi skal have hele differentialet hævet ud og skiftet, og så skal vi have skiftet noget spurgears, spurgears holder hernede også. Så jeg starter med at løfte de to skruer, som sidder i hver sin side af pinion-gear og spurgearsbeskytteren hernede. Ud med de to lange skruer hver sin side, og ud med den lille korte i fronten. Så man pille hele beskytteren til pinion-gear og spurgearet af. Hernede sidder pinion-gear og spurgearet, som sidder lidt længere nedunder. Så skal jeg have motoren ud, og den sidder med fire skruer. Dejligt lige til. Det man kan se med i version 3 og nyere, det er, at tandhjulet har faktisk skiftet farve. Så hvis man lige tager motoren af, så kan man se, at der sidder et sort tandhjul hernede. Og i de nyere versioner, så er de blevet hvide, og de er faktisk blevet opdelt i to. Det kan jeg lige komme nærmere ind på, når vi kommer længere ned i. Så lad os lige prøve at få løsnet gearcoveret også. Så der sidder to skruer til gearcoveret hernede. Og så skal jeg faktisk have bærearmen af den her bil. Og den nemmeste måde at få bærearmen af, det er faktisk ved at tage en helt almindelig 1,5 mm skruetrækker, og så lige skubbe ind på de splitter, som løber igennem bærearmene. Når man piller dem ud, så kan man faktisk pille bærearmen af. Så prøv at se her en gang. Ind her, hvor bærearmen... jeg skal lige have motoren lidt til side. Ind her, hvor bærearmen er, så kan jeg lige skubbe splitten ud. Så kommer den ud her bagved, og så skal jeg hive den ud med fingeren, og så kan man pille bærearmen af. Og når bærmer af, så kan vi også meget nemmere komme til de to skruer, som sidder hernede. Løsne. Og løsne. Og så falder trækakserne også ud, når vi har bærmer af, så de ryger over med en lille kasse også. Og så skal jeg lige have fanget de her to skruer op med en spidstang, så vi kan komme godt til hernede. Sådan der. Og for at det er lidt nemmere at gå til det hele, så tror jeg så lige, at jeg skruer støddæmperne af i toppen her bare i begge sider, sådan at det er lidt nemmere også for jer at kigge ned i gearkassen. Det er egentlig ikke nødvendigt at gøre for at skifte, men hernede ligger differentialet. Og det man kan se på version 3 og frem efter, så sidder der sådan en stor metalgear hernede af version 2 og 1, så sidder der et lidt mindre gear med plastikdele hernede. Så der er altså ret stor forskel på størrelsen af tænderne. Og det nye differentiale kan sådan set sagtens gå i, det passer bare ikke med tandstørrelsen på det gamle spurgear, så vi skal have det gamle spurgear ud også. Sådan der. Hey, hvor ligger det rigtig fint dernede i. Spurgearet på de gamle biler er delt op i... spurgear på det nye biler er faktisk delt op i spurgear og output-aksel, skal vi kalde det. Hvorimod at i den her version 2, så er det hele støbt sammen. Så jeg skal lige have lejet af hernede til spurgearet. Så er et stort leje hernede, men det er godt nok smeltet godt sammen hernede. Man kigger på tandhjul, så kan man se, at det er helt fuldstændig smeltet sammen. Så jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få dem klemt godt af. Sådan der. Så må jeg simpelthen skære det hele op for at få lejet ud. Det lykkes ikke rigtigt. Vi må have gang i hobbykniven. Sådan der. Så skal man altså være lidt forsigtig, så det ikke lige koster nogle fingre det her. Og så skal vi lige have skåret godt med materiale af. Sådan der. Sådan der, så vi kan få det gamle kugleleje af. Og der er ikke andet for, end at bare så godt ved. Af det skal det altså. Sådan der. Det vil godt nok stikke lidt af. Så kan vi måske få vrikket det godt af hernede. Sådan der. Er det lige ved at være der? Det er lidt svært at holde ved sådan et tandhjul her. Det kan godt skære lidt ind i fingrene, hva'?
Sådan der, der kom kuglelejet, og jeg skar simpelthen lige spidsen af tandhjulet af. I de nye tandhjul, der er spurgivet, altså tandhjul heroppe, og selve aksen delt i to. Det kan man se, når jeg åbner reservehjulsposen, som hedder 12602. Der kan man se, der er spurgivet. Så er der de her to output-aksler. Og ligesom på den ene output-aksel er der nogle riller i. Man kan se, at den er ligesom sådan en... Der er ligesom sådan en rillet, og den anden er helt pæn og blank. Den pæn og blank er op til foran, så den skal vi ikke bruge her. Den rillet, den skal faktisk sidde på spurgivet her. Så det skal jeg have gjort klar, så det skal sidde sådan der, og således. Må ikke det så spiller? Nej, det skal vi lige have vendt om det her. Sådan der skal det vende, ser det ud som om. Og her har det gamle tandhjul sat. Ja, sådan der. Så skal jeg have bøsningen på igen, og lejet på foran. Det var det, som vi havde problemer med at få af den gamle. Sådan der, og så kan jeg sætte spurgearet og spidshjulet. Spidshjulet er det her, som er spidst, som sidder hernede, tilbage ned på akslen. Således. Jeg får det klikket godt fast. Og i med det nye differentiale, så kan det simpelthen sidde lige så fint dernede. Så ud med det gamle differentiale, og ud med det gamle tandhjul, og så i med det nye. Ser det rigtig godt ud det her? Ja, det gør det. Det ser rigtig lækkert ud. Så kan vi komme toppen til gearkassen på igen. Sådan der. Så skal det sådan set bare skrues fast. Så skal lige alle skruerne ud af min lille bøtte en gang, og så starter med de to skruer hernede. De to skruer til det bagerste af gearkassekopperet. Så skal man altid lige tjekke, om det løber lækkert hernede. Ah, det gør det. Det løber super lækkert, super sprødt. I med trækakslen. Både ude ved hjulet og inde ved differentialet. Det skal man lige have til at samle sådan der, og så skal trækaksen ind på plads, og så med splitten igennem hernede. Og tryk splitten godt på plads, og det samme over den anden side, i med aksen ude ved hjulet, og i med aksen inde ved diffet, på med den øverste trækaksel. På med splitten, så kan jeg lige godt lige få skruet støddæmperne fast. Dem havde vi jo kun lige pillet af, for det var, fordi det var lidt nemmere at kunne se indtil uden dem på. Så på med den ene støddæmper, og på med den anden støddæmper. De to døde dele kan vi godt have til at sidde dem på, for ikke brug for mere. Ej, se nu der. Så skal vi have motoren tilbage på plads. Sådan der, i med skruerne, til at holde motoren på plads. Der sidder fire stykker af dem. Og så mangler vi faktisk kun coveret, og de tre skruer til at holde coveret fast ned til spur- og pinion-gear. Jeg starter lige med den lille korte her foran, og de to lange ude i siden. Og den sidste skrue. Så er Casper Survivor blevet opgraderet til en version 3 gearkasse i bagenden. Så skal lige have startet det hele godt op hernede. Lad os høre, hvad den så siger. Åh, den lyder i hvert fald noget bedre. Det er der ingen tvivl om. Jamen så er Casper klar til at køre med en opgraderet baggearkasse på hans gamle Survivor version 2, som nu er blevet en Survivor version 3 hernede bagved.